Jeg hedder Anne Seidelin. Jeg er kostvejleder, og jeg er coach. Og jeg prøver i dag på at vise jer lidt om, hvordan man kan lave sin sunde mad hurtigt og billigt. Så køkkenmaskinen her har allerede været i gang, og I kan sikkert finde nogle flere film herude på det højre side af YouTube. Og så fortsætter jeg her med at lave en ret, som jeg kalder for kål og kød. Som er super nem, og som i princippet næsten ikke behøver at indeholde andet end kål og kød. Men nu er vi lidt large i dag, så den får også lige lov at få lidt løg. Så løg er en af de ting, som faktisk er super sunde at få rigtig mange af. Og den mister ikke alle de her næringsmæssige værdier af at blive varmet op heller. Kål er lige sådan super, super sundt. Og det er ovenikøbet også sæsonen. Så på masser af det også. Kål indeholder faktisk nogle ting, som i hvert fald i petriskåle, så ved vi ikke, om det gør sig gældende i real life, men i petriskåle kan det i hvert fald bekæmpe cancerceller. Så det er en ret interessant ingrediens. De her løg skal vi starte med. De skal ned i køkkenmaskinen her. Og de skal skæres på den tynde snitter. Og så skal de over i gryden og svitses i lidt smør. Og ja, damen sagde smør. Og hvorfor så det? Fordi at alle de her fancy olier, som ellers er sunde nok på salaten, de kan faktisk ikke tåle at blive varmet op. Så når der er noget, der skal være rigtig varmt, og det skal det her, for det skal svitses, og vi skal også have noget kød i, så bruger jeg smør, og det smager også godt. Så det skal ikke være så firkantet. Og bortset fra det, så er det heller ikke helt sikkert, at smør egentlig er usundt. De forsker lidt i det, de forskellige hoveder her. Så, men indtil de er kommet frem til nogle ordentlige resultater, så bare brug smør med måde, og de steder, hvor det ligesom gør gavn. Og det vil sige, for eksempel, når det skal varmes op, fordi så undgår du transfedt. Og transfedt, det er i hvert fald farligt, det ved vi. Nu larmer jeg lidt her, så jeg lige får min løg klar. Øjeblik. Færdig med dem. Og dem skal jeg så lige tage fra herover på en tallerken, så kålen kan få lov at være nede i bøtten her for sig selv. Det gør ikke noget, at der har været lidt rødbede i, som I kan se. Det giver en fantastisk farve, og det giver faktisk også noget smag. Så kan man sige, at det er noget tjusk. Ja, yeah, det er det muligt, men det skal være nemt. Så man kunne i princippet købe alle sine ingredienser en eller anden søndag eftermiddag, og så få lavet mad til mere eller mindre en uges tid på sådan en enkelt søndag aften. Hold op, de går nok stærkt i løg der. Hvis jeg står og småtuder, så er det løg. Sådan der. Det her, det var lige lidt økologisk spidskål, jeg havde fra forleden. Og igen sådan lidt, ja, altså det kunne også have været rødkål og alt muligt andet, der kom ned i her. Man kan tømme sit køleskab fuldstændig. Har der været lidt broccoli, eller hvor skal jeg nu lægge det, der rører herover? Broccoli eller blomkål, whatever. Så længe det er grøntsager, så er det godt. Så det her hvidkålshoved er jeg desværre lige nødt til at bruge lidt tid på, fordi det kan ikke komme ned igennem det lille hul der. Så stokken skal ud, og det kan man gøre ved at lave sådan nogle både. Så nåede vi over til gryden og komfuret med retten her, der hedder kål og kød. Der er lidt smør, som er varmet. Og der kom løgene i, og de skal så lige svitses rundt og have en lille smule farve. Så har løgene fået farve, så nu skal der noget kød i. Princippet kunne det her kød være hvad som helst, som du havde fundet, som du synes ville være lækkert at spise i aften. Og i dag har jeg fundet sådan en bakke kød med et dejligt gult mærke på. Det vil sige, at den her pakke kød, den vil blive smidt ud, hvis ikke at der var en, der kom og købte den i dag. Så jeg er stor tilhænger af, at man også sørger for, at der ikke er noget madspild. Så er kødet blevet brunt herovre i gryden. Så er det tid til at få noget krydderi på.
En helt almindelig standard karry i rigelige mængder. Det virker faktisk anti-inflammatorisk på kroppen. Det kan vi godt lide. Det er noget, kroppen er glad for. Så skal vi have noget... egentlig skal det her bare stå lige og simre med karryen her. Og så tror jeg, jeg venter med de øvrige ingredienser til kålen er kommet i. Karry smager bedst, når det lige er blevet varmet lidt op i fedtstoffet. Og det er det blevet nu. Så nu kommer alt den her herlige kål. Hvis jeg også kan ramme. Det er en ordentlig omgang. Og kålen er stor nok. Fint. Så skal der noget væde ved. Noget vand. Sådan der. Jeg kigger lige, hvor meget der er. Den får lige lidt mere. Og det er sådan lidt på gefühl. Jeg giver den sådan her i bunden. Det passer. Og så sådan her i bunden, og så op med kålen her. Så gør jeg lige noget snedigt. Jeg putter nogle linser ned i. Så jeg laver lige hul her nede i kålen, så der lige er sådan en vej ned til væsken. Og hvad skal de der linser så ned i gryden for? De der linser, som mange har lidt anstrengt forhold til, er igen sindssygt sunde. Og de mætter rigtig godt, og der er rigtig meget fiber. Det vil sige, at man har en rigtig god lang mæthed, når man har fået noget mad med noget fiber i og noget linse i. Så nu har vi hovedingredienserne, så skal vi have det til at smage lidt mere. Der skal et eller andet i, der er syrligt. Det kunne have været citron, det kunne også have været appelsin, og det kan også være din yndlingsædike, og det her det er min franske æblecideredike, som jeg er helt vild med for tiden. Så skal vi have noget mere krydderi i. Der har jeg sådan en tørret timian, som jeg pelser lige så fint fra stænglen her, og så lige nuller lidt i. Det skal stå og simre en halv time, så det skal nok få afgivet en masse smag. Man kunne også godt faktisk lade de her pinde ryge ned i, men så skal man bruge tid på at fiske dem op, det gider vi ikke. Sådan. Så putter vi noget mere snude i, putter nogle bouillonterninger i, og det er ikke sindssygt sundt, men det gør altså et eller andet ved smagen, som jeg ikke rigtig kan finde ud af at få frem uden bouillonterninger. Så det skal heller ikke være så firkantet, så rigidt og så heldigt, så ned med de her to fætre her. Så er kål og kød blevet færdig. Så lad mig lige prøve at vise, hvordan det kunne se ud, fordi kål og kød, det lyder simpelthen bare mega kedeligt. Det er det i princippet også. Men der er også puttet linser i. Så, men heldigvis, så har jeg jo lige stået og hygget mig med nogle andre små projekter de sidste 20 minutter. Så vi har faktisk lidt råkost med lidt knald på her. Og der er også nogle ristede hasselnødder. Og så er der faktisk også et lækkert stykke ristet parmeskinke. Sådan der. Og det vil sige, at nu har vi faktisk en tallerken her. Den kunne så godt lige tørre kanten af, hvis man nu var sådan en rigtig pro, men det smager i hvert fald godt. Tak fordi I kiggede med. Hej igen.